Hvordan synes du, de her 2 dage er gået for dig? Jamen, jeg synes, de er gået rigtig godt. Jeg har selvfølgelig haft nogle forventninger til kurset, men måske også, jeg har været på en del salgskurser, talekurser osv., og havde egentlig ikke forventet at få så meget nyt med mig, som jeg egentlig har fået. Hvad synes du, der har været specielt nyt for dig? Jamen, hele den måde at arbejde på med at tale i spørgsmål, stille negativt ladede spørgsmål for at få positiv svar, det er nogle helt nye værktøjer, som jeg ikke har kendt til tidligere. Er der noget sådan specielt, du glæder dig til at komme hjem og bruge? Jamen altså, jeg glæder mig virkelig til at komme hjem og bruge det her i mit salgsarbejde. Jeg bruger telefonen rigtig meget, fordi mine kunder bor i udlandet, så jeg vil decideret straks kunne gå i gang med at bruge det her værktøj. Men også hjemme i min virksomhed omkring medarbejdersamtaler, virkelig få nogle ressourcer ud fra mine medarbejdere. Det har jeg fået nogle redskaber til at kan gøre nu her. Og også omkring konfliktløsninger, mest imellem salg og produktion, hvor der meget ofte er nogle konflikter. Tror du kan effektivisere din hverdag, tjene flere penge ved at bruge nogle af de her værktøjer? Jamen altså, jeg tror, vores succesrate i vores salg, den tror jeg vil være stigende. Men jeg tror også, at vi kan opnå nogle besparelser, fordi altså ressourcerne og idéerne er jo til stede, hvis vi bare forstår som leder og få dem fundet frem. Alt i alt, synes du, det her får indfriet dine forventninger? Det har mere end indfriet mine forventninger, og jeg glæder mig meget til at komme hjem og komme i gang med det.